Denne gang handler det om ultralyd, som jo er defineret ved frekvenser over 20.000 Hz, det som det menneskelige øre normalt kan høre. Hunde og katte og andre dyr kan høre højere frekvenser, men den primære grund til, vi skal lære om det, er jo, at det blandt andet bruges til at scanne gravide for at se, hvordan fosteret har det, og også i nogen grad til at finde kræftsvulster hos kræftpatienter, kan man bruge ultralyd. I industrien bruges ultralyd blandt andet også til at finde små revner i metal, som ikke kan findes på andre måder. Den ultralyd, jeg har her, udsendes med 40.000 Hz, altså 40 kHz, og til at registrere, at det er der, har jeg et godt gammeldags oscilloskop her. Og jeg kan se, hvis jeg prøver at tænde for min ultralydsender og for min ultralydsmodtager, og se med det samme, at jeg får et billede frem over på skærmen. Og lyd udbredes jo som bølger, så man kan sige, selvom jeg kører rundt med den her, så vil det stadig være, og jeg kan da, men helt rundt og stadigvæk vil der være nogle få bølger, eller nogle lave bølger. Jeg vil i det her forsøg prøve at måle på to bølgekilder. Det vil sige, at jeg sender ultralydsenderen op på den anden side af den her plade, hvor jeg har to huller med en afstand af 5,4 cm. Og så vil jeg i en afstand af ca. 20 cm fra pladen prøve at registrere, hvor at mine interferensstriber de er. Altså hvor der opstår konstruktiv interferens, hvor to bølgetoppe møder hinanden. Kører den lidt frem og tilbage. Jeg kan se, at min bølgetoppe bliver lavere, så det vil sige, at her har jeg et område med destruktiv interferens, og her har jeg et område med konstruktiv interferens. Og jeg vil lige prøve at sætte en prik der, og så prøve at flytte mig ud, og der har vi den destruktive interferens, der har vi konstruktiv interferens igen, og jeg sætter en prik. Og jeg kører videre ud af destruktiv, konstruktiv. Jeg kan lige prøve. Ups. Over til den anden side. Der. Konstruktiv interferens. Destruktiv. Og konstruktiv. Og hvis jeg prøver at måle imellem mine streger, så kan jeg se, at jeg har her mellem de to, der har jeg 3,1, 3,4, 3,2, og et snit. Meget svært at gøre helt præcis, men cirka 3,2 cm. Og lad os prøve at regne lidt på det. Formlen til at beregne afstanden mellem interferensstriberne ved to bølger, kilder, er, at bølgelængden er lig med x gange d, givet
dyne der med store el. Og det er afstanden mellem mine bølgekilder, og x er afstanden mellem mine interferensstriber. Og L er afstanden til skærmen. Og lad os prøve at sætte tallene ind. Bølgelængden er lige med afstanden mellem interferensstriber, cirka i gennemsnit 3,2 cm, altså 0,032 meter, gange afstand mellem bølgekilder, som står på skærmen, 5,4 cm, 0,054, og så divideret med afstanden ind til skærmen, som var ca. 20 cm, altså 0,2 meter. Og hvis jeg regner det der ud, så får jeg en bølgelængde, og det giver sig en bølgelængde på 0,008 6, 4 meter. Men da det er jo frekvensen, vi leder efter, er vi nødt til at have fat i bølgeformen også, hvor bølgelængden og frekvensen nu er omvendt proportionalt af hinanden. Og min bølgeformel, den siger, farten er lig med bølgelængden gange frekvensen. Og min fart for lyden her i luft er jo 343 meter per sekund, og min bølgelængde var 0,00864, og så gange frekvensen. Så det vil sige 343 divideret med 0,00864 giver lige med min frekvens, og derved får jeg så en frekvens på 39.700 hertz. Altså forholdsvis tæt på de 40.000 hertz, der står oplyst på ultralydssenderen.